Jeg er taget herud til Havneholm i København, hvor Aller Media de har til huse, og I kender garanteret Aller Media fra ugebladet som Se og Hør og Billedbladet. Men i en tid, hvor videoer, specielt livestreaming er det nye sort, ja, så har koncernen naturligvis også fingeren på pulsen og producerer en masse videocontent. Og det gør de blandt andet fra deres nye multistudie, som vi i Videopeople er stolte leverandør af. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal have en snak med Jesper og Kasper. Så prøv at komme en gang, så kan jeg også se, hvordan studiet er blevet. Ja, nu har vi bevæget os ned i det allerhelligste her hos Aller Media, nemlig deres studie. Og hvis I ser her, så er der et lille loungeområde, hvor gæsterne de kan sidde og forberede sig, inden de skal ind i studiet. Hvis vi bevæger os videre her, så er det her, at alt produktionsmagien sker. Og min gode kollega, Mathias, kan du ikke fortælle lidt omkring alt det her? Det kan jeg i hvert fald. Vi har installeret et VMix-setup til at styre hele deres studie herude. Til det har vi sat 2 controllere. En controller, hvor man ligesom styrer hele VMix-delen, så produceren kan sidde og vælge, hvad for noget indhold, der bliver vist. Og en controller til at styre alle robotkameraerne, der sidder derinde. Det er lavet sådan, så på VMix-controlleren her, der kan du styre blandt andet, hvad for nogle kameraer, der bliver vist. Du har mulighed for at klippe imellem forskellige præproducerede indhold. Du kan styre grafik, og du kan styre, hvad der sker på bagskærmene, for eksempel rundt omkring. Så er der en audiomixer, som er sat til, hvor de har mulighed for at styre lyden i hele studiet. Og så til sidst er der en lyscontroller, hvor vi har mulighed for at styre alt lyset i studiet. Så vi for eksempel kan ændre de forskellige visuelle identiteter, som de har herinde. Og Kasper, jeg tror, der er nogen, der venter på dig derinde. Og det er lige præcis det, der gør. Hvis I kommer med en gang her, så træder vi altså ind i Aller Medias helt nye, og vi kan godt tillade os at kalde det et multistudie, fordi det er netop det, det er. Hvis vi kigger her, så har vi en green screen, så har vi herover et lille talkshow-arrangement, og herover 2 flotte fyre, Jesper og Kasper, og godt nytår. Tak i lige måde. Nu har I været i gang i det her nye studie. Hvordan er I kommet for land? Det har været fedt. Det har været en rigtig god proces. Og i dag der står vi i det her multimediestudie, som vi bare er rigtig, rigtig glade for, og har daglige produktioner, som når danskerne på en rigtig, rigtig fin og god måde. Hvilke overvejelser gjorde jeg, før I sagde, det er den her vej, vi skal gå? Vi havde rigtig mange overvejelser, da vi skulle reetablere vores studie. Vi kommer som sagt fra et stort green screen studie til det, vi har fået i dag. Kravet var, at vi er et mediehus med mange år på banen, hvor vi kommer fra et trykt medie og ligesom skal bevæge os ind i fremtiden. Og det er så de krav, vi har sat til Videopeople, da vi skulle bygge det her studie, at vi gerne ville have et 3S-studie, hvor vi kunne agere meget hurtigt alt efter, hvad der er. Så det her hjørne, vi står i lige nu, det er det, vi kalder vores nyhedsstudie, hvor vi ligesom Kasper nævnte, kan skifte scenografi lynhurtigt. Vi har nogle monitor, hvor man kan sætte nogle billeder ind på i forhold til den fortælling eller video, der skal være. Vi har et nyhedsstudie, hvor vi kan tage live feed ind udefra. Vi kan få feed fra de kendte, som vi snakker med via deres mobiltelefon, via VMix. Det er en fantastisk landevinding for os at bruge det. Det er en rigtig, rigtig god platform for alle vores brugere og seere. Og så over modsat side, så har vi jo så det, vi kalder vores lille talkshow-studie, hvor vi faktisk også hurtigt kan skifte scenografien ud over farverne. Så har vi en bagvæg, hvor man kan sætte forskellige tapeter op på. Og det gør, at vi lynhurtigt kan være fleksible og lave forskellige programmer inden for meget, meget kort tid, som er specifikke mod det skal være. Så i det ene øjeblik, der kan vi have Paradise-deltagere hernede. Vi har haft 14 gæster i studiet, som har fortalt om, hvordan det var at være med i Paradise i år. Og en halv time senere, så har vi vores direktion og pæne slips. Så det er det, man skulle kunne hernede, for at kunne være imødekommende over for nutidens krav som mediehus. Og da I skulle ud og finde en samarbejdspartner til at lave det her studie, hvad var så vigtigt for jer? Jamen nu kendte vi jo jer i forvejen. Vi har altid haft et rigtig godt samarbejde med jer og de folk, som sidder der. Så valget var naturligt, fordi vi ligesom har følt os trygge i den gang, vi har været i. Og pris og afstemning, forventningsafstemning og sådan noget, det er I rigtig, rigtig gode til. Og det er det, der er vigtigt for os, at I forstår vores behov, når man bygger sådan noget her, og I kommer ikke med en eller anden pris, som er helt sindssyg, men I går direkte ind i, jamen, vi kender kundens behov, og kan se, hvad vi skal hen. Og er parat til at lave nogle små småjusteringer undervejs. Det har været en god proces. Og nu er det dig, Kasper, der sidder og styrer. Normalt sidder og styrer al produktionsmagien herude. Hvordan har det været for dig lige pludselig at få et multistudie at arbejde i? Jamen det er jo det er bare gjort arbejdsdagen meget, meget lettere, fordi vi har ingenting, altså vi har ikke efterbehandling, vi har ikke, journalisterne sender videoen ned, ryger direkte ind i VMix, og så kan de snakke til billederne på monitoren, de kan kalde billeder op forfra, og altså bare produktionstiden er blevet meget hurtigere og meget kortere. En simpel ting som robotkameraerne er der kommet lys i, så de kan se, hvilke kamera der er tændt. Det havde vi ikke før. Altså, det er sådan nogle små ting, der bare gør, at nu er det meget hurtigere at lave produktioner, for man skal ikke tage det om, fordi de glemmer at kigge i det rigtige kamera.
Og det, der er vigtigst for mig, det er jo, at det er en mand, der kan styre det hele. Altså lys og lyd og robotter og teknikken. Altså og det er et super simpelt setup. Ja, det var skønt at høre fra Jesper og Kasper, og dejligt, at de er glade for deres nye multistudie her hos Aller Media. Går I også og drømmer om at få lavet et studie eller et livestreaming setup, så I rigtig kan komme ud over contentrampen, jamen så tøv ikke med at tage kontakt til os, så er vi altså klar til at gøre jeres drømme til virkelighed. Video People, vi gør det, vi er gode til, så I kan gøre det samme.